Alright, første forsøg på den kørende podcast, hvor vi... En podcast, men i hvert fald noget af den stil, hvor vi tager alle mulige forskellige slags emner op inden for kost, træning, sundhed, fitness, livsstil generelt. Og i dag vil vi gerne snakke lidt om, hvad vi har gjort for at opnå vores drømmekrop. Ja. Eller hvad du har gjort, men jeg ved ikke, om det var en drømmekrop for mig. Jeg ville bare være stor, jo. Og sætte mit liv på spil for det. Ja, fordi det er meget tydeligt, at der er en tendens til, at folk måske hopper over, hvor gader er lidt lavest, ikke? Jo, lige præcis. Der er jo alt det her peptider, folk. Det er meget hypet lige nu. Meget hypet. Folk har taget steroider, ligesom jeg selv har gjort. Voldsomt mange. Voldsomt mange. Det er det. Også fordi, at steroider er et emne, dengang jeg startede med det, da jeg skulle stille op første gang, der var det ikke noget, man snakkede om. Slet ikke på sociale. Var det ikke det? Nej. Nå, det er jo normalt nu jo. Ja, det er jo helt normalt. Altså mange coaches snakker jo helt åbent om det, hvilket, man kan have blandede meninger om det. Men uanset hvad, så er det i hvert fald en tendens, jeg oplever for de klienter, vi får, unge gutter, som kommer til os. Og der er jo flere, der har spurgt ind til steroider. Ja, der er flere, der har spurgt ind til det. Folk, der allerede er startet, hvor vi selvfølgelig fraråder det på det kraftigste. Fordi der er bivirkninger. Det glemmer folk bare lige at snakke om. Det hører du aldrig noget om. Jo, folk, der har kørt krudt i 20-30 år, der så kommer ud af det, og så har en masse bivirkninger. Præcis. De kan godt åbnes op, men alle dem, der kører nu, de snakker aldrig om bivirkninger. De snakker kun om, hvor godt det er. Hvor godt det er, og så lægger de op, hvad de typisk tager og sådan nogle ting. Og så tænker at en 18-årig knægt måske, okay, det skal jeg også det der. Han er ikke engang færdigudviklet. Det er det. Og problemet er bare hos de her unge gutter her, det er, at de har ikke engang lært at træne endnu. Nej. Altså, i den forstand. Giv det lige, altså, hvis du endelig skal starte, så træn lige nogle år først. Det er det, og de har ikke nogen konkret målsætning med det. Det havde jeg jo heller ikke. Jeg kørte jo bare på. Jeg fyldte bare på, fordi jeg bare skulle være kæmpe stor. Præcis. Hvis du har spurgt mig, hvad vil du egentlig med det? Men det ved jeg ikke. Det ved jeg sgu ikke. Nej, præcis. Men vil du gerne sætte dit liv på spil for det? Præcis. Ja, det vil jeg gerne. Præcis. Man kan sige, da jeg startede, der havde jeg en målsætning med det. I forhold til... Du tænker også lidt mere, end jeg gør med sådan noget der, som jeg har gjort. Ja. Jeg tror bare, mit det var mere fuldt tryk derudad. Ja, det var jeg slet ikke. Jeg var meget påpasselig. Altid fik taget blodprøver, fik scannet mit hjerte. Og du har heller ikke puttet olie i armene, som jeg har. Nej, så dum var jeg jo. Ja. Altså fuldstændig. Bare for at få store arme. Ja, det er sindssygt. Altså, det er jo vanvittigt jo. Det er det. Man kan sige, jeg startede, fordi jeg skulle stille op, og fordi jeg havde et mål om at blive professionel og så videre. Men passede meget på. Og så stoppede jeg ligesom det for et par år siden, da jeg ligesom fandt ud af, okay, nu gider jeg sgu ikke det her bodybuilding mere. Jeg har ikke heldigvis 7-13 ikke haft nogle bivirkninger ved det. Jeg får testosteronbehandling alene, præcis. Fordi min egen testosteron, det er helt dødt, hvis jeg ikke får test. Det er det, og det er altså de færreste gutter. Smadrer man? Er det fordi man jeg har taget så meget, så kan det ikke komme i gang igen, eller hvad? Ja. Jeg prøvede jo i flere år at ikke køre noget, men det var forfærdeligt. Ja, præcis. Man får det af helvede til. Af helvede til. Nedture og depressioner. Det er også det angst, eller hvad hedder det, til krudt kan give. Det kan også give depressioner og angst og alt muligt. Men man kan også godt få en lidt anden personlighed af det, fordi det er jo hormoner. Altså, det skal man lige huske på. Lige da jeg startede med den gang, der var jeg fuldstændig sindssygt aggressiv. Det er jeg aldrig blevet. Nå, men det blev jeg fuldstændig hjernedød. Ja. Jeg tror også, jeg er meget rolig som ja, du er lidt mere rolig, end jeg er. Ja, det tror jeg også. Det tror jeg også. Men i hvert fald, tendensen er bare, at hele den her mentalitet, ikke kun med stige videre for at blive stor hurtigt, men også i forhold til vægttab. Ja, der er jo rigtig mange, der tager. Ja, det kan også godt hjælpe nogen, tænker, der er rigtig overvægtige at tage det her. Men alle tager det bare for at bare blive hugget ned nu. Det er det. Så er de ikke sultne mere. Præcis, både mænd og kvinder, hvis man bare lige vil smide 5 kilo. Det er som om, at ting skal gøres så let som overhovedet muligt. Det må ikke være besværligt overhovedet. Det må ikke være besværligt, det må ikke være hårdt, man skal helst ikke arbejde for noget. Og det er bare sådan en svagpisser-mentalitet. Undskyld mit sprog. Jamen det er det. Men det er det. Det er det. Jeg kan jo kun sige, at jeg har jo selv gjort det samme for at tage olie i armene, fordi jeg tænkte, ja, men jeg ved ikke, om jeg bare tænkte, at det skulle være en, jo, det har jeg jo nok tænkt, det bare skulle være en hurtig bar. Jeg ved ikke, hvorfor jeg egentlig gjorde det. Nej. Det skulle bare se voldsomt ud. Det er jo det, men det er bare sådan en skødmentalitet, hvor man tænker, at det skal bare gå så hurtigt som muligt, det skal være så nemt og smertefrit, og jeg skal helst ikke arbejde for noget. Det er det samme nu er det bare en helt anden ting, hvis der er nogen, der har psykiske problemer. Jamen, vi tager bare noget medicin hurtigt, ja, det. Fordi vi gider ikke at gå igennem det hårde. Præcis. Fordi det er nemmere bare lige tage noget medicin. Præcis, og problemet er bare, at folk forstår ikke, at den største gevinst ved sådan en fitnessrejse, hvor du bygger din krop, det er sgu ikke så meget det at få det spejlbillede, du gerne vil have, den krop, du gerne vil have. Det er sgu det mindset, du får af dig. Lige præcis. Også det, at du går ned og træner hver dag. Det er det. Du gør det hver dag. Du opbygger noget disciplin, du opbygger noget struktur, som gør, at du også kan opnå andre ting i dit liv. Altså man kan sige, for mit vedkommende, jeg har været igennem nogle fucking hårde konkurrencediæter. Altså virkelig hårde. Men i dag hører man jo folk til peptider, så de slet ikke er sultne. Det er det. Dengang jeg måtte æde mig selv. Jeg lavede over 2 timers cardio om dagen
på min første diæt og spiste noget 1200 kalorier. Og det var med til at bygge mit mindset og min disciplin, og hvis man kan gennemgå det, så får man lidt en følelse af, at så kan jeg sgu gennemgå hvad som helst. Men det er også det, men man bliver jo også afhængig af støvet. Det gør man også. Ja, det gjorde jeg svært. Ja. Det skulle bare mere, og det hjælper ikke bare at tage mere og mere. Nej, og du får svært ved at stoppe. Altså sådan, jeg tror, der er rigtig mange, der har svært ved at hoppe fra, fordi så føler at de mister hele deres identitet. Ikke? Ja. Det er jo svært, hvis du kører meget test, og så bare stopper lige pludselig. Ja, det er det. Og det er også derfor, jeg vil fraråde alle at begynde at tage krudt. Det vil jeg også. Selvfølgelig er det godt at få testosteronbehandling, hvis dit testosteron er nede. Men når du er ung, så er det jo ikke nede. Så er det ikke nede. Altså sådan, så skal den fandme være helt galt. Og man skal bare huske, man kan dø af det. Ja, og du kan jo risikere at blive, at du ikke kan få børn, for eksempel. Ja, eksempelvis, ja. Altså, der er jeg jo så bare været heldig. Det er det. Der er masser, der har taget krudt, der ikke kan få børn. Samme her. Altså sådan, præcis. Og det er egentlig voldsomt, når jeg har taget så meget mængde, som jeg har gjort. Ja, det er jo voldsom mængde, jeg har taget. Jeg har jo ikke mistet mit hår, jo. Nej. Det er jo også en bivirkning. Det er også en bivirkning. Ja. Man kan få... Der er jo folk heller ikke få den op at stå, jo. Det er også et problem for mange mænd, der har kørt meget krudt. Og mange får tævepatter og skynder. Lige præcis. Det har jeg selv fået fjernet. Og det har jeg så aldrig fået heller. Nej, det havde jeg. Det er altså rigtig noget, når jeg rundt med, kan jeg fortælle dig. Ja, der er nogen, der har det voldsomt. Ja, det er det. Og man kan få sindssyg akne og... Ja, det har jeg set. Der er sindssygt, der er nogen, der har noget voldsomt. Præcis, for hvad? For store muskler. Ja. Altså sådan, hold op. Og senere hen, der kommer du til at tænke, nej, det gider jeg ikke mere. Ligesom vi har gjort, og så mange andre. Du kender jo ikke mange, der har kørt krudt i mange år, og nu gider de ikke være store mere, nu vil de bare være i sindssyg form. Præcis. Hvad er det egentlig så brugt det andet til? Ingenting. Det er det, og det var lidt det, jeg fik øjnene op for, da vi flyttede til Dubai for 2 år siden. At der troede jeg jo, at det var sådan bodybuilder-mekka. Jeg havde lagt bodybuilding lidt på hylden på det tidspunkt, og skulle sådan finde ud af lidt, hvilken form for træning, der gjorde mig glad. Fordi det var det handler om, hvad gør dig glad? Og det var bare ikke bodybuilding mere, og jeg havde stoppet alt, hvad det ligesom medrørte. Og så kom jeg til Dubai, hvor jeg havde en forestilling om, at det var sådan en bodybuilding-mekka, men det var faktisk lige modsat. Det var meget mere populært at være alsidig, altså med det her hybridtræning, hvor du både har en god kondition, du har en god styrke. Ligesom det, vi lavede den dag, hvor vi lavede det der cirkeltræning, hvor vi bare hamrede igennem, hvor vi var fuldstændig færdige bagefter. Følelsen efter det, eller efter en styrketræning, så det var meget federe. Meget federe. Plus, altså, du har en lav fedtprocent, du har en god muskelmasse, du har en god styrke, du har en god kondi, du kan mange flere ting med din krop, og du er formet rundt. Du har ikke de her udsving i kropsvægt, hvor du hele tiden skal bulke op og cut. Og det er også hårdt, ikke også? Jo, du måske... Det har jeg aldrig gjort. Jeg har bare kørt. Det er det, og du er aldrig tilfreds med din krop, når du kører de her faser. Aldrig. Det er det. Altså, når du er i din off-season og skal tage på, jamen, så er din fedtprocent for højt til, du er tilfreds. Og når du så rammer sommeren, jamen, så hugger du dig måske ned, men så synes du er for lille. Altså sådan... Mange af de mennesker, der kører så meget krudt, det har det jo ikke godt. Nej. De synes hele tiden, de er små og alt muligt, når de kigger i spejlet. Det kender jeg jo selv. Ja, altså, jeg kender det også. Da jeg så allermest vanvittigt ud, var jeg allermest utilfreds. Jamen, er det ikke vanvittigt? Det er det. Og nu, mand, der er du tilfreds? Ja. Jeg tænker slet ikke over det der mere. Jeg synes bare, det er pænt at være pænt bygget. Trænet, atletisk. Ja, lige præcis. Og så er det fucking fedt at kunne noget med sin krop. Ja. At man ikke er en mursten. Så jeg kunne ikke gerne ligge inde i solcellen. Ja, når jeg lå i solcellen, min arm kunne ikke gerne ligge der. Nej, det er også lært. Det er jo vanvittigt at tage tøj på og klø sig. Det er bare det at gå op af trapper til en første sal, kunne gøre mig helt forbi. Når jeg kigger på en nu, der er sådan der pumpet, ikke også, så synes jeg slet ikke, det er pænt. Nej, det synes jeg ikke. Overhovedet ikke. Og det er jo smagssag. Før i tiden, ja, det er en smagssag, selvfølgelig er det, men før i tiden synes jeg, det var fucking fedt ud. Det synes jeg også. Og man kan sige, min kone Sofie, hun har set mig på begge sider. Og hun siger også, at hun vil meget hellere have det som nu. Det er samme med min kone. Hun kan slet ikke lide det der sted. Det, hvor de er helt hugget ned. Og det er sjovt, når jeg kigger tilbage på billeder fra dengang. Mit hoved, mand. Bowlingkugle. Ja, og det synes man slet ikke. Det lignede en, der havde en basketball i munden. Det lignede sådan, jeg har kørt. Fuldstændig hæsligt, mand. Ja. Utroligt overhovedet at kunne se ud af øjnene. Altså. Ja, det er sindssygt. Det er vanvittigt. At det bare er alt det, man offrer, bare for at få lidt større. Det kan jo ende med døden. Det er det. Det er bare for at få en drømmekrop. Det kan barnløshed, det kan ende med død, det kan ende med kolesterolproblemer. Ja, masser af psykiske problemer. Depressioner, der listen er lang. Ja, men det snakker man ikke om. Det er det. Og problemet er bare, at når man ser så mange coaches og fitnessinfluencers, der åbenlyst taler om det, så er der måske mange unge gutter derude, som kan sidde og tænke, det skal jeg også bare gøre. Også når de ser, hvordan de ser ud. Det er det. Og problemet med de her gutter her, som måske er de her 17, 18, 19 år, det er de har ikke lært at træne endnu. Det vil sige, de træner ikke hårdt. De følger ikke et konkret træningsprogram. De har overhovedet ikke en skid styr på deres kost. De har ikke styr på deres søvn. De har ikke styr på deres rutiner. De har ikke styr på en skid. Og derfor så
så er det den største fejl, de kan lave, fordi det handler om først at få styr på det basale, selv som naturligt, fordi så vil du se så meget mere markante resultater, at du slet ikke behøver alt det lort. Men folk vil gerne have en nem løsning. Men det er præcis. Det er nemt, det skal være nemt, det skal ikke være for hårdt. Det er ChatGPT-mentaliteten, men man skal ikke tænke selv, og man skal ikke udrette noget selv, man skal ikke arbejde for noget. Det skal bare komme sovende til dig. Ja. Du skal komme sovende til dig. Lige præcis. Og resultater, de skabes kun, hvis du bliver det gør om, som jeg hører så tit. Det er, at folk siger andre coaches. Jeg er ikke for at tale dårligt om nogen eller noget. Nej, det gør vi ikke. Nej. En kalorie er en kalorie. Hvad siger du til det? Ja. De mener de sælger jo deres forløb på en kalorie, at du kan spise, hvad du vil her. Du kan spise McDonald's og hver dag. Jamen, det kan du også godt, jo. Det kan du også godt. Ja, altså selve påstanden er jo rigtig. Du kan spise, hvad du vil og tabe dig, så længe du bare er i kalorieunderskud. So far, so good, ikke? Men der er fandme forskel på kalorier. Fylder du din krop med pis, eller fylder du din krop med kvalitet? Det ved du også selv, hvis du har en dag, hvor du har spist alt muligt lort, hvordan du har det. Mavesyre. Man har det helvedes til. Hvordan du har det er en ting, men det man også skal tage højde for, der er også noget, der hedder kolesterolsalt, der er noget, der hedder blodtryk, der er noget, der hedder fordøjelse, der er noget, der hedder almen fucking sundhed og mikronæringsstoffer, for at din krop fungerer så godt som muligt. Fiber og alt muligt. Og også i forhold til hormoner, jo bedre du spiser, jo bedre hormonprofil har du. Så jo, det kan godt være det rigtige, du kan spise. Din hjerne fungerer jo også bedre, hvis du spiser sund mad. Jo. Alt fungerer bedre. Så en kalorie er ikke bare en kalorie. Man skal tænke på det sådan her, man skal afdække sine proteiner i form af højkvalitets proteinkilder. Man skal have godt med kostfiber i løbet af en dag. Man skal have frugt og grønt, og så skal man have komplekse kulhydrater. Så er du simpelthen på et meget godt sundhedsniveau. Og det får du bare ikke igennem det der lortemad. Altså der får du får simple kulhydrater. Du går noget McDonald's. Det er det. Du får simple kulhydrater. Du får ikke nogen fibre. Du får en masse mættet fedt, som er noget værd lort, fordi det er kolesteroltal. Så man skal tænke på det sådan her, vil du fylde din bil med pis, eller vil du fylde den med benzin? Lige præcis. Men det er jo en god måde at sælge et produkt på, at du kan her hos os, der kan du spise, hvad du vil. Du skal slet ikke tænke på, hvad du skal spise. Det kan man jo også hos os. Der er jo også alt det her på vores kostplaner, det er bare med nogle andre, hvad kan vi sige, fødevarer, som indeholder de her ting. Høj proteinindhold, komplekse kulhydrater, fibre, frugt og grønt og sådan nogle ting. Ikke? Så man tænker på sundheden, fordi problemet er, at mange fokuserer udelukkende kun på, hvad de ser i spejlet, og så er alt andet lige meget. Men der er altså også noget, der hedder sundhed, og der er også noget, der hedder, hvor godt du performer i dit liv, både mentalt og fysisk. Og det glipper man bare lidt, hvis man fokuserer på bare at spise lort, og så bare være i kalorieunderskud. Det er rigtigt. Det er en rigtig vigtig ting, faktisk, synes jeg. Helt fordi man ser det hele tiden. Hele tiden. Jeg kan love dig for sådan ting tænker de i hvert fald ikke i Dubai. Nå, okay. Altså, slet ikke? Nej, overhovedet ikke. Altså, mange af de CEOs, jeg arbejder med, det er noget af de seriøse mennesker. De prøver jo også at forlænge deres liv så vidt som muligt. Det er det. Det er det der er så interessant ved at have været i Dubai. Ikke? De er jo sindssygt god form, dem jeg arbejder med. Og de er fuldstændig økonomisk frie. Og så tænker de bare, hvordan kan jeg forlænge livet? Hvordan kan jeg forlænge mit liv? Og hvordan kan jeg leve bedre? Og men det er jo heller ikke ensbetydende med, bare fordi du spiser sundt hver dag, at du lever længe. Nej. Det skal man også huske. Du kan stadig, det er også folk, hvis det er en eller anden, man siger, at den her person har spist så sundt. Jamen, hun døde, da hun var 30 år. Men det kan man jo ikke vide. Præcis. Det kan man ikke vide. Og derfor så tænker de også, altså nu er det bare i forhold til kosten, men deres træning, som vi var inde på før, er alsidig. Det er ikke bare styrketræning, det er både kondition, det er mobilitet, det er fleksibilitet, funktionalitet, alle aspekter af fitness. Det er deres daglige rutiner, hvornår de går i seng, hvornår de stopper, de får nok søvn. Det er deres kosttilskud. Også når i deres virksomhed, så tænker de også bedre og mere klart. Det er det. Hvis de får det, de skal, hvis de skal få det. Ja. Præcis, så de tænker meget på deres søvn, deres hormonelle profil, kolesteroltal, blodtryk, alle de her ting holder vi nøje øje med. Fordi jeg synes, at hele kroppen er så optimal som overhovedet muligt. For døden kan man ikke bremse, men man kan måske gøre noget for at forlænge sit liv. Det sjove er så bare, at dem, der lever sådan her, det er også dem, der ser allerbedst ud. Ja. Kost har også noget med huden at gøre, har det ikke det? Jo, præcis. Fordi altså, hvis du, altså, det tænker jeg da, huden er et kæmpe organ. Præcis. Så hvis du spiser alt muligt sukker hele tiden, så er din hud jo også fucked. Præcis, du kan sige, den engelske klient, jeg havde i Dubai, jeg trænede, som trænede de her altid meget funktionelt. Han havde en 5%. Han er også vild form. Helt sindssygt. Hjernedød form. Han var i 50'erne. Ja. Og han havde altså en fedtprocent permanent året rundt på 5-6. Mellem 5 og 6%. Det er altså tæt på en sceneform for en bodybuilder. Ja. Og han trænede altid. Og han tog ikke noget steroid eller noget som helst. Ingenting. Det var bare the real shit. Han arbejdede hårdt for det. Præcis, og han var stærkere end de fleste gutter i 20'erne, så bedre uden dem, havde mere muskelmasse. Ja, han er 50. Han var nogen 50. Ja, det er sindssygt. Altså, og han talte heller ikke sine kalorier, han fulgte bare nogle kostprincipper.
med protein, fibre, komplekse kulhydrater, rigtig tallerkensammensætning osv., som jeg lagde for ham. Og hans primære fokus, det var altså ikke at se godt ud i spejlet, det var at være så sund som muligt. Ja. Men alligevel så han godt ud i spejlet. Præcis, fordi hans fokus var på, at han skulle være sund, så kom kroppen til at være meget nemmere at opnå. Det giver mening. Ja, det er klart. Og han har det jo 100 gange bedre end en anden, der føler sig. Det tror jeg altså. Det er det. Der føler sig med stiv yder hver dag. Og du kan se, han var nogen af 50, altså han var lige blevet far. Det siger også lidt om, hvor god hans hormonprofil så er, ikke? Ja, det er sindssygt. Højt testosteronniveau og på grund af, at han træner ordentligt og sund kost. Lige præcis, det er et resultat af den måde, han levede på. Det er vanvittigt. Og det er der mange, der glemmer. Og så begynder de at tænke på bare at begynde på stiv yder i stedet for. Fordi det er en nem løsning. Det er en nem løsning. Men pas på. Træn nu hårdt, spis sundt. Og styr på det basale. Ja, lige præcis. Og det er det, sådan der hos Team Hjertak, der vil vi gerne have folk til at komme i gang. Lige præcis. Ikke nemme løsninger her. Ikke nemme løsninger. Ja, tak.